Sonarajalluta minuas tikluarpuatig. Isilanianitinaatorparput taarnersuarmi issingaapasor maanna siarnut aappuati. Aana ajorparput qaamaqasor eqqissinartor oqaluffimu. Unnumut aapaqaluffi qaamaqasor eqqissinartorlu iserfingaarpu neriulluta iullimut erilinermik aallornisarfigissallu. Velkommen til indbudte og publikum til vores julekoncert. Under entréen sang vi Dammersvong i Singarisop i mørket, hvor kulden er hård, inviterer klokken nu os ind. Vi er i vores oplyste fredfyldte kirke. I aften er vi på samme måde kommet ind i den oplyste og fredfyldte kirke og håber, at det vil give os en start på julegløden. Juleqanissiartornerakialluni malugusariaq erinilluni eqqissilluni nuannersumik aamasaqarluni ulluni pilluarnartumik neriutiqarluni aama peqataassalluni asallinnermik agguaqataassalluni kimulluunni naapitapini. Når julen nærmer sig, må enhver mærke glæden, mindes lykkelige dage i fred og ro, være håbefuld og medvirke til spredning af kærlighed til hvem man end måtte møde. Nunaqarfinni illuqarfinnilu iulli valunniukkiartortornera valunarsisarpo erinarsuutini tussiutini iullerpaluttuni aammalu алларнернеқартарага тама тасми нунақарфинни илпарфиннилу иулли малунниуккиарторнера валуннарсисарпо эринарсуутини туссиутини иуллерпалуттуник аалларнернеқарага амерлинериллу нунатсини аллиарторсмасуп аама наиоқарсмасуп таманна налуммиллуарпаа аллиарторфинга эқаагиннараани наммина қангиоққаани таманна малумусарлаа илаанними иннараангат агиоққаама наалингиани туссиақаттаавутсимин сумуусарпалут иллуммуатсинни тусаасаата сумуусарпалуккаа анаанага туллиу атаатагалуқатитууму туллиуллуни атангутиккалу ангаюлли qattu qataаттутут аторнеқартартут qatangutiги нуқарлерсаат сигиннартараа эриннарсисараарлу оқалуффиму сумуусарсимасатик qularatик наалингиани атораагатикки тасса иулли эринарсуутиник малунниуттарто тасса иулли иммитсиннут наалаарниссарпут таматтами сариақартиқатигииппуут таматталу аама илақарлука атуссаллитсугу. I bygder og i byer begynder man at mærke, at julen nærmer sig, når der bliver sunget julesange og julesalmer. Og de fleste, som er vokset op og boet i Grønland, kender det rigtig godt. Stemningen er der. Selv når jeg kommer i tanker om mit opvækststed, kunne jeg mærke det på mine forældre. Når jeg gik i seng om aftenen, for så kunne jeg høre dem øve sig i de sange og salmer i vores lille hus, som de skulle synge i kirken. Min mor var alt, og min far var tenor, og de ældste søskende blev brugt som sopraner. Og de små, de faldt i søvn til julesangene. Vi glædede os til at høre de øvede selvsikre sangere i kirken. Det er jul, når man mærker sangene. Det er jul, hvor vi skal lytte til hinanden, for vi har alle de samme behov, og vi skal alle være i det sammen. Ukiut 25, rati fitiniama tamanna malunnerpo. Iullaqanilliartun qanilliuinnartartor paassarparput sumusarnitsinni. Ulapaarma pinupassuut akornanni malungusangarput eqqissitsarpo. Ulapaartut aama ilaqutangmualli sumagisanini tispaasarparpu ilaquttangu ulapaartuartallumanerlarsmafitin. Unnullu nalluttorsuorta iullum samnaartitsissatsinnu tikilluartortati. I løbet af de 25 år har vi også mærket det, når vi begynder at øve julesange. Den travlhed, vi mærker hos menneskene, minder os om, at de også har deres familier, som de sørger for. Og i aften byder vi jer endnu en gang velkommen til vores jubilæumskoncert. Erinarsimatigi taamaan ipilersortut
аринарсортут паттатторлу таматтат скиллуарпуатсиги уннуллу нуаннарсуми калерумаариссинериуппугут юуллиссимилу тамаспиллуарати. Arbejderkoret, musikerne, sangerne og pianisten byder jer alle velkommen og håber, at I vil få en fornøjelig dejlig aften. Vi ønsker jer alle en rigtig glædelig jul. Tak for det. Vi har lige sunget en julesalme, der handler om Jesu fødsel. Mine medmennesker, lad os frydes over julen, Jesu fødsel. De troende sjæle er taknemmelige for julen. Det var tekst af Karl Stenberg. Og den næste sang, det skal vi have sammen med musikere cello, Nora Braun, og på violin er det Constantin, det var fransk, Riccardi, som skal spille for os. Den handler om en lille blomst, der spirer i denne mørke, kolde juletid. Denne blomst er en gave fra vores nådige Gud. Den vil jeg lægge i mit hjerte. Nærsygt mindre fjerne, tekst af Samuel Møller og melodi af Caroline Ella. So
Den næste salme, det er den grønlandske version af Kimer i klokker. Vi er taknemmelige for julens glædelige budskab. Med fred, hvor Guds søn er kommet til os. En genklang af englens ord til hyrderne. Den grønlandske tekst er Jonathan Petersen, og den danske var Grundtvig. Melodien, det er Henrik Brung, som er helt tilbage fra 1857. Og så har vi Søren Johansen på flygel, som skal akkompagnere os sammen med Nora Braun på cello. Tusind tak. Det var Bertil, som sang solo. Var det ikke bare skønt?
Den næste sang, eller salme, Darf du bist nummer 4. Morgenstjernen står op, natten er ved at være omme. Vær glade, I som har befundet jer i mørket, for dagen er ved at oprinde. Lad os glædes over lyset. Tekst af Jonathan Petersen, og melodien er John R. Sweeney. Tusind tak for det. Nu skal vi have cello med, og violin, og trompet, det er Cecilia Maria Eikås, tror jeg nok, det hedder på norsk. Ja. Vi skal synge den grønlandske version af Glade jul og dejlig jul. Og det var meningen, at Rasmus Lyber skulle have været her for at synge den her, men han er lidt forsigtig i forhold til corona. Så nu har vi vores dygtige Dorte til at synge, til at begynde med at synge, og så kommer vi bagefter. Vi kalder hende Rasmine.
Borti Poulsen. Hvor var det smukt. Den næste salme, Rianaktomiserumne Pnuineraduts. Min Gud, jeg takker dig for at give mig vor frelser i denne mørke kolde tid. Jeg vender mig mod dig og beder en bøn. Tekst af Michael Møller. Tusind tak for det. Og det var Jorut. Jorut er vores formand i koret. Og han gør det godt. Og den næste sang, det er, hvor vi alle sammen skal synge. I skal synge med os. Ramarbokmuna. Det er den grønlandske udgave af Dejlig af jorden. Tekst af H.F. Jørgensen og melodi af tysk oprindelse i 1800-tallet. Trompet og orgel. Og Cecilie Maria Eikos er med på trompet.
sang også fantastisk. Næste sang er lavet af og skrevet af Arvad Johan Kleist, som handler om at være langt væk fra familien i julen og nytåret. Min mor, min far, mine søskende, mine venner, mine landsmænd, I er i mine tanker. Glædelig jul og godt nytår. Giv Dagmar Sally. Tusind tak. Det var en rigtig dejlig salme, som egentlig også, kommer fra vores hilsen her fra Danmark til vores familie og venner og bekendte i Grønland. Den næste salme er skrevet af vores egen Hjort. Det er en melodi, Nu tændes 1000 julelys af Emil Køle. Vores Hjort har skrevet, lysene tændes i denne kolde mørketid, og lyden af de smukke toner kan høres foran husene. Sidadangiasu. Adam i Singaptomi.
er så glade for vores musikere og Søren Johannesen. Du må også gerne rejse dig. Og Søren har en anorak, er det ikke bare flot til ham? Og så Hans Tang har fået en rød anorak. Vi kalder det for Santa Claus anorak. Og Cecilia og Laura har fået vores alternative dragter på, så de er også lidt med i Grønland. Og så har vi også, så skal vi også fortælle, at vi bliver optaget på film eller video. KNR TV har spurgt, om de kan bruge denne her optagelse til deres udsendelse op i Grønland, fordi deres julekoncert er desværre blevet aflyst på grund af corona. Så de kommer til at bruge os i deres udsendelse. Så de er også lidt med i denne julehilsen til Grønland. Og den næste salme, det er Guti Adadak, en lovprisning af Gud Fader, den almægtige, Sønnen og Helligånden. Husierne, der er synd i det høje, Guti Adadak, melodi af J.P.I. Hartmann. Jeg vil også gerne præsentere vores dirigent, Marco Crispo. Marco Crispo har en lang CV med alt muligt fra Musikkonservatoriet med professionel guitarist, også blandt en masse meget andet. Og han er
virkelig rigtig god til os, fordi han har den samme humor som grønlændere. Der skal ikke så meget til, så griner han højlydt, og så er det bare med. Vi er så glade for det, Marco. Vi skal nu synge. Vores egen Karsten har skrevet og komponeret den næste salme. Det er en salme, som er blevet en af de mest elskede julesalmer af nyere dato. Den søde juletid kan for nogle være en trist periode. Man har måske mistet et familiemedlem, eller man er måske selv ramt af alvorlig sygdom. Derfor beder jeg til Gud om at få styrke til at være en del af julen, for julen er også min. Uanga Julibinjevara Amma.
virkelig nogle dygtige digtere og komponister her i koret. Jeg kan fornemme ekstra nummer. Det havde jeg slet ikke regnet med. Vi er slet ikke forberedt. Ja, det er et ekstra nummer før vi slutter af med Guter Butz. Og I er selvfølgelig meget velkommen til at synge med. Det var de 2 første vers var på grønlandsk, og så kom tredje vers, la la la, det var på dansk. Og så kom et engelsk vers, og så sluttede vi på grønlandsk. Så vi kan lidt at være. Vi skal til at slutte af. Og denne her koncert hedder jo Guter Butz. Og I ved det sikkert godt alle sammen, der bliver ikke klappet efter, at den er slut. Vi vil gerne sige tusind tak til jer alle sammen. Tak fordi I kom. Det er en af vores store glæder at synge til jul og starte vores egen jul i Arbejdskoret. Tusind tak for det, og jul med Bishuari til glædelig jul.